Jo, de fyrer den af, men hun gør det hårdt. Jo værre det går, jo mere hun får. Hun er helt vist ud med bagerst i VIP. Natklub zombie med Nolos og Frankie B. Så fuck hi-fi, ja hun er rekordsætter. Fortsætter, hylder stadig i morgen, imens de andre splitter til morgenfester. De knækkedes kontesser. Fast inventar på samtlige gæstelister. Hvor end den røde løber før hende hen. Har ingen idé, når hun passerer dørmænd. Og Line danser mellem afhængig og weekendforbruger for at få spænding. Fuck om det er en farlig blanding. Første skridt ind, danser gulv i skin. Forbi DJ'en, og så ser de hende. Nattens trofæ, en så fræk og fin sag. Men hun er først myndig om 100 dage, så ey. Du er stadig bare en pige, der løber i byen igen. Så selv er med at glemme. Kom nu, kom hjem. Og hende du gerne vil lide. Hun er ikke en rigtig kvinde. Hende har du derhen. Kom nu, kom hjem. Spred ben for ham, før ham op i sig. Så vend om, siger alt hun tror ophidser. Mens Nokia evig gør, så hun kan udveksle eskapader optaget med 5 megapixel. For populær går hånd i hånd med livet lige. Så gør alt for ikke at blive set som den lille pige som ingen vil have med hjem. Så overspiller, udstiller sig selv som BDSM. Men hun vil stadig støn med ham, søn med ham. Hende der deler sit eget køn med ham. Men Nasha, fuck det, hende for han nok i. For hun bryder gennem grænser uden at tænke stop det. I håb om forvirring kan fjernes, mens hun gemmer lidt mere end bare et